Hej, jeg hedder Laura, jeg er 18 år gammel og går i 2G på Roskilde Katedralskole. Jeg har lavet den her øvelse i 5 dage nu, og jeg tror, at det, der har ligesom overrasket mig mest, er, hvor længe siden jeg selv personligt har følt mig så afslappet og så nede i tempo, som jeg altså gjorde allerede første gang, da jeg lavede den her øvelse. Så det er virkelig en fantastisk øvelse, hvor der er helt ned i tempo og virkelig kontrollerer din vejrtrækning. Og jeg sad med en følelse første gang jeg lavede den af, at det var helt vildt, så afslappet jeg var. Og jeg tror bare, at det er rigtig, rigtig lang tid siden, jeg havde haft det sådan. Og selvom jeg egentlig ikke synes, at jeg går rundt og har et sådan særligt stresset eller sådan presset hverdag, i hvert fald ikke sådan hele tiden eller noget særligt, så tror jeg alligevel bare, at det har været super dejligt for mig. Og jeg synes virkelig, at jeg har fået lidt større overskud, og i hvert fald blevet mere bevidst om, at det er vigtigt at få den her pause eller sådan pusterum i hverdagen. Og det synes jeg er super dejligt, at den her øvelse ligesom kan give mig. Og i og med at den kun ligesom tager de her 14 minutter, det gør også bare, at man altså sagtens skal finde tid hver dag, eller hvornår man lige har lyst, fordi at 14 minutter altså ikke er så lang tid i det store billede. Så det kan i hvert fald varmt anbefales.